Velkommen til min kanal. I dag skal jeg forklare om det tidspunkt, jeg lavede sådan et logo. Jeg viser lige på skærmen nu. Da jeg lavede det her logo, og så fik 100 kroner for det. Altså, jeg startede med sådan, min far bare kaldte på mig, og så sagde, hey Gilbert, kommer vi? Og så sagde ja, fordi you know. Og så var det, at jeg så kom han ud, og så spurgte han, om jeg ville lave et logo for ham. Så sagde jeg ja, og så spurgte jeg, om jeg må få 10 kroner for det. Så sagde jeg ja. Men moren sagde simpelthen, at jeg godt må få 100. Thank you very much, I guess. Men basically sådan det var, ikke? Det var, at så var det, at bagefter det, så var det, at min far forklarede logoet. Det skulle være sådan en jord, hvor der var sådan noget sådan vigtigt der video, jeg lavede rigtig meget på det seneste. Sunny-agtigt. Lidt ligesom den der sang, jeg lavede som mange. Sunny skulle være rundt om planeten. Og det skulle jeg så lave. Ja, og så var det, at så var det ligesom, at jeg gik ind, og så stjal jeg nogle assets, men der var watermark på dem, og de blev virkelig pixeleret, så men altså det jeg havde lavet, den teknik jeg havde brugt, var fin. Så jeg havde lavet prototypen, og så næste dag, så var det hende jeg arbejdede sammen med, Lua, sendte nogle billeder af hendes version, men min far ville stadig gerne have, at den skulle være sådan, fordi jeg havde lavet sådan, så den gik sådan ud og rundt, det sådan rundt ud af sådan fish islands. Og så var det, at så var det basically, at jeg så var det så, at jeg fik de sådan nye assets, altså de nye ting, jeg kunne arbejde med. Og sådan, så lavede jeg det. Det tog ret lang tid. Sådan, så vi havde en jord. Og så var det sådan, når jeg var blevet færdig med det, jeg havde puttet det helt sammen. Jeg havde lavet det der med farverne. Så var det så, at vi puttede det over på den der jord. Det var sådan en ting, hvor sådan, den ikke så helt aligned. Og det var så Luas job at lave sådan bare aligned. Så vi sendte den så til hende, og så lavede hun den færdig, sådan mere refined. Og det er så historien om det logo, som jeg viser på skærmen igen. Ja, okay, ses.